rundt. Det er nu lige så stråleren her på rygfinden. Ja, ja, den er rigtig... Ja. Nå, nu skal jeg forholde det. Ja. Den er altså rigtig fint. Det er altså... Ej, jeg tager sgu... Jeg tager en lille film med dig. Du filmer den også lige hele vejen rundt. Hvad er det, du har fanget her? En knurhane. En knurhane? Det hedder gallinella på italiensk. Gallinella?